Han bliver meget træt. Jeg kan godt bestille lidt skal jeg gøre nu? Har I selv malet dem, Røbe? Har I selv malet dem, eller er det en skiltegrafiker? Nej, det er skiltegrafiker. Vi har fået en, vi har været ude hos en reklamebureau. Vi ser gerne til at se billigt ud. Hvor kan vi gøre det? Vi tager en papkasse. Du får en tis. Prøv lige at vente op. Det kostede kraftigt med 13.000 i bistand. Sådan. Tak for det. Drinks, 20 kroner. Jeg mistede kontakten. Vent op. Venter lige om, Nikolaj. Der er stadigvæk nogen, der ikke er gået hjem. Kan du heller ikke sove, Larsen? Røbe kan heller ikke sove. Han står med hovedet nede i flaskerne. Så jeg at Mathilde direkte. Hvor så er det sjovt. Flækken kan heller ikke sove. Malberg skal heller ikke sove. Nej, det kan han ikke. Nu ser vi. Der er rolig kasse på YouTube. Ja, god stænger. Malberg, sej. Det er dumt. Skal han heller ikke på YouTube? Ej, jeg tabte dem. Jeg tabte Det dem. er fandme åndværdigt. Ja, det er dumt, ikke? Jo, det er ikke så skidesmart. Fordi jeg er faktisk sindssygt god til karate. Fluen. Ja, det er flue. Jeg tager mig helt lort. Har du ikke vand over det hele, Nibas? Nej, skål, mand. Det må du sgu ikke gøre. Det er simpelthen det dummeste, det der. Jeg tager øjnene. Jeg tager mine øjne. Det var det dernede. Den er der. Kan man ikke nå din fluer ind i bedst? Ja. Det eneste stand han tænker på, det er, hvorfor en sang skal Nibas understøttes af? Fordi YouTube tror jeg nok, det bliver. Ej, hallo. Jamen, du er ikke med, jo. Nej, jeg vil ikke være med. Jamen, det er du heller ikke. Flinty, du kan godt være med. Jeg har det godt. Jeg har det så godt. Ja. Jeg har det været. Ja, det Det er dejligt. det er dejligt. Larsen, han elsker at være med. Linselus. Nu kunne jeg være så. Gør vi det? Tak, ikke. Vi kan, jeg tror simpelthen ikke, vi kan gå langt så meget, mand. Vi venter på der hinanden. Hvad så? Jeg er Bjørne. Kan vi... Ja, det vil jeg gerne. Skal jeg få en bøjle til kilo med en 20? Det går nok. Tom taxa med 4. Er du også en fogel? Hvor er den nederen? Den gider ikke den der. Hvis du kan stoppe en taxa i den her modering, ikke? Kæft, mand, så giver jeg hele turen. Ellers så giver du. Lip. No luck. Lip. På mig. På mig. Nej, hvor er det godt. Lip. Prøv at lave fat af ham der kommer nu. Undskyld. Hey. Ej, hey, der kommer en leder her. Nej, det kommer i anden ende. Han er med der. Han er med der. Du skylder taxastuen hjem. Gør det. Det er godt. Nej, de skal ikke med hjem. Der. Lip, der kommer en... Dernede. Lip, der kommer en fri nu. Åh. Hej. De vil heller ikke have Nib med hjem. Jeg ved. Hej så. Jeg hedder Batman. De kommer sgu ind. Men han har tabt skjoldet. Man kan ikke se det. Han ryger ind alligevel, Nibas. De kan heller ikke blive fuldere.